Min farmor har altid sagt, at man ikke kan beskrive koncentrationslejrene. Mere vil hun ikke fortælle. Alligevel er det, som om krigen aldrig er sluttet i min familie, og at min farmors liv også har påvirket mit. Det har berørt os alle sammen. Men vi har aldrig talt om, hvordan. Jeg skal bare lige lave en hurtig test. Det er meningen, man ikke siger det. Synes jeg tror, det er bedre for den anden side. Sådan som jeg kender mig selv. Okay, så det er den anden er din gode side? Vi er alle vævet ind i hinandens skæbne som familie og forbundet. Men nu har jeg besluttet mig for, at vi skal tale sammen. For det er tid til at afslutte fortiden og kigge frem. Hej, Susanne. Hej farmor. Hej. Hej. Vil du komme ud og besøge mig?